Hej, Harry Entertainment her. Det vi har til jer i dag er, at vi har lavet det her fantastiske lille produkt, som der går under navnet Mini Labyrinth. Det der gør det her ekstremt fede lille legetøj så fedt, og skiller sig ud fra alle andre former for legetøj, er, at I har chancen for at lege labyrint som I vil. Ja. Og I tænker sikkert bare, er det det? Du er dum. Tror mig, det er ikke. Fordi det jeg har lavet indtil videre, men til jer, er et standardsæt faktisk, det er det eneste jeg har lavet. Standardsættet går ud på, at du får en lille gulvmåtte ting, og en styrepind, og nogle ledninger, som der sættes til. Det eneste jeg skal, det er, at jeg skal sætte dockstationen, hvor ledningerne går ind i, til jeres computer, og installere et program, som selvfølgelig er inde på min hjemmeside. Når jeg har gjort de ting, så kan jeg faktisk slå jeres fantasi løs. Først så tænker jeg bare, så ser jeg bare det her gulvmåtte ting med et mønster, så skal I følge mønstret. Det er sådan at gøre min opfindelse så meget bedre end alle andre kedelige labyrinter er. I kan videreudvikle den præcis som I vil, så længe I selvfølgelig har mulighed for at få noget, der er strømledende. Tag for eksempel noget stanjol og bygge en regnbue ud af stanjol, en robotregnbue. Så skal du følge den med din kontrolpind. Du kan lave et helt værelse ud af den her labyrint. Du kan gøre præcis som du vil med den her labyrint. Det er det, der gør den her labyrint så meget bedre end alle andre labyrinter. Og så meget anderledes end alle labyrinter. Og det er også derfor, at du lige pludselig nu mærker en vis trang til bare at smide pungen lige på fjernsynet og bare købe mit produkt. Det er vi glade for, og det sætter vi pris på. FDB man, fly like L train. Man, these loose got checkerboards on, he ain't got that pair, man. With my LDB clip, 33D shit. You can tell that bitch, man, fuck that hoe, ain't studying that cheap trick. Sit for birthday, bitch, where's your skirt at? All I like is blowing in cause you don't even like perk pack. Hej Mads. Hej. Hvad synes du om mit produkt? Altså, det produkt, det er helt vildt godt. Hvad synes du er det bedste ved mit produkt? Jeg ved ikke, fordi produkt er. Det siger vi ikke. Hej Jacob. Hej. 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 Hej, så. Hvad synes du om mit produkt? Det er fucking fedt, men jeg har aldrig fået noget lignende før. Hvad vil du sige, at du synes var det bedste ved det? Det bedste er, at det er udfordrende på en god måde, at man faktisk lærer noget af et sjovt spil, og man derved kommer i mål. Altså, man skaber en spænding ved, at det kræver intelligence. Det er stadig forkert, men intelligens. Men det er fint nok. Vi forstår dig, Jacob. Vi alle sammen forstår dig. Hele nationen forstår dig. Vi alle sammen elsker dig. Fordi du elsker mit program. Og du vil smide. Du er smidt, ligesom alle mine andre kunder, pengene lige på tv-skærmen. Ja! Og det der virkede, ikke også? Ja. Det var så det. Hej.